sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi fejre min lillebrors familiefødselsdag. Og han er lige her, hvis I kan se ham. Kig på kameraet. Han har lige fået et nyt headset og en mus i fødselsdagsgave. Så han er ret glad. Men vi starter lige med at gennemgå det, han har fået indtil videre. Han har fået denne her. Løfteren. Jeg ikke rigtig kan finde ud af at skrue med. Jeg skal lige sætte magasinet i, så jeg sætter lige på pause. Så er der også et magasin til. Så yes. Undskyld hvis min lige kommer i vejen. Jeg skal lige sætte den op. Og så... Det var rigtig god skud med. Men det var så den ene løfteren. Så har også fået den her Chewbacca-skyder. Jeg aner ikke rigtig, hvordan man skyder med den. Anker, hvordan skyder man med den her? Hvad? Hvad? Er det så meningen, man skal gøre sådan her? Så prøver jeg lige. Jeg tror, det er sådan, man gør. Nu skal vi lige kommer lidt på Blackhouse. Den er også ret god. Han har også haft børnefødselsdag. Og der fik han for eksempel den her øjenskyder, som jeg lige skal finde et øje til, for jeg kan bruge. Men han har også fået den her Snow Golem fra Minecraft. Ja. Og der er sådan en snowball til. Og en pumpkin head. Jo. Som I nu kan se. Og så har han også fået det her spil. Det er sin Nintendo. Han har en Nintendo 2DS, men den kan godt bruge 3D-spil. Det er lige Nintendoen. Undskyld, hvis jeg kigger på den. Og det er så den her Nintendo. Men den skal jeg ikke ind på. Men ved I, hvad det fedeste er? That's me! Jeg skal lige prøve at finde det. Der. Se så. Ja, hvis I kan se det. Hey! Og der har vi så lavet nogle signature på. Jeg har også fået noget. For eksempel de her headset-høretelefoner. Der er sådan en lille dims der på ledningen, hvis I kan se den. Så jeg har fået en Harry Potter madkasse, hvilket jeg overhovedet ikke har noget imod. Jeg elsker Harry Potter. Men jeg kommer lige tilbage, når jeg har fundet nogle flere gaver. Så er jeg igen. Og nu skal vi prøve øjenskyderen. Den er også ret god. I hvert fald jeg ved. Anker, du har ikke noget imod, at jeg lige viser dine gaver på en YouTube-video, vel? Han er nok ikke. Men først popper man øjet ind i øjenhulen, ikke? Jeg håber ikke, I hører det. Så skyder man med den. Jeg skal lige den her. Så vi kan se. Ups. Undskyld, hvis det bliver nogle lidt dårlige videoer. Jeg er ikke så pro. Så vi kan også have det her. Sonic Generations. Og det her Yokai Watch spil. Jeg har sikkert vidt det. Og en Pokémon man fik han også. Og så fik han den her vildt seje EX'er. I kan se en skid der. Og er meget shy. Og så fik han en hel masse Pokémon-kort, som I nok kan se. Det er alle dem, han fik. Så fik han også et gavekort til GameStop på 30 kroner. Og så har han også fået lidt andet, som jeg ikke rigtig gider vise. Men jeg tror, at vi skal gå ud til kageforberedningen. Og nu skal vi lige se kagen. Indtil videre i hvert fald. Ser den ikke nam ud? Så
mor, der lavede den. Jeg har lavet flødeskum. Det var nær blevet til smør. Har jeg ikke ret, mor? Jo. Men så ved jeg ikke rigtig andet, hvad jeg skal lave. Så jeg gør nok igen, når der kommer nogle gæster. Ja. Hej. Indtil videre i hvert fald. Jeg tror, det bliver i festforberedelser til fødselsdag 2.